OP, det er bagvagten Frank. Hej Frank, det er Jenny, forvagt. Jeg skal ind og starte stue 4, så jeg tænkte, at vi måske sådan lige kunne tale om, hvordan jeg skal gribe det an. Jenny. Forvagt, yes. Ja, ved du hvad, du kan jo altid ringe til mig. Bagvagten, og ved du hvad, du ringer bare, og så snakker vi om. Tak Frank. Jeg tror også godt, jeg kan, men jeg vil gerne lige være sådan helt sikker. Jamen, ved du, det gør du bare, Jenny. Ah, og ved du hvad, hvordan... Okay, lad os starte fra toppen. Hvordan vil du indlede? Der havde jeg tænkt mig at sige, hej, jeg hedder Jenny, og... Stop. Okay, Jenny, hvordan vil du bedøve patienten? Nå, ja. Der havde jeg tænkt mig, at det skulle være sådan en fuld, generel, universel anestesi. Ja, det kan man godt. Og det har vi jo prøvet før, men du skal bare vide, inde i anestesiens univers, der er der bare rigtig, rigtig mange veje til Rom. Jo, altså... Der har jeg også været. Hvor har du været? I sommer med min kæreste. Hvor? I Rom, ikke? Det er ligegyldigt. Nå, tilbage til patienten. Ja. Har du brug for flere sådan guldkorn fra... Nej. Jeg tror ikke, jeg har, hvad jeg skal have. Tak for det. Det er bare fordi, jeg laver noget enormt vigtigt. Og, Jamen, det kan jeg også godt forstå. Jenny, du ringer, hvis der er noget. Tak for det. Ja, så hjælper jeg dig. Jeg har lavet noget virkelig vigtigt. Tak. Yes. Og tak skal du have. Okay, vi snakkes ved, Frank. Hej. Ja, hej. Hvor er patienten? Hun er ude, lige udenfor. Skal jeg hente? Ja, jeg er klæder dig. Ja, hente. Ja. Så, fru Hansen, nu skal du se. Kom. Så skal vi lige herover til den anden gang. Der må vi lige se. Ja, jeg skal nok få Frank? Frank? Ja, det er OB Bauer. Det er Frank. Hej Frank. Det er Jenny inde på stue 4. Ja. Jeg står med hende, den demente. Ja. Ja, og hun er væltet fuldstændig. Okay, hun er væltet. Okay, ja. Yes. Ja, nej, men nu ser det måske ud som om, at sygeplejersken er ved at få samlet hende op. Hun er blevet samlet op igen. Ja, ja. Yes. Okay, ja. Det var fandme godt. Okay, yes. Jenny, hvad har du stillet pumperne på? Fordi, jeg tænker, hvordan har du stillet pumperne? Det er sådan... De står på gulvet, på stativet. Ja, jeg tænker, du skal ikke stille dem alt for højt. Jeg tænker, du skal stille dem lidt lavt. Ja. Det er sådan en her patient. Yes. Hvad er hun ved at stille trætbole? Ja. Jeg troede, jeg havde samlet hende op. Jo, men jeg tror måske ikke, at vi gør noget, så vælter hun fuldstændig. What? Nej, men det forstår jeg selv ikke. Altså, ved du hvad, Jenny, nu gør du gør det lidt svært for dig selv, ikke? Prøv at tage en dyb indånding. Hvad med at gøre det i blok? Kunne du ikke lægge blok på hende? En blok? Ja, prøv at lægge en blok, og så ring til mig, når det er... Når der er noget, så prøv det. Okay, men det er jo vigtigt, Jenny, at du plukker i anestesiens univers. Så plukker du de lavt hængende frugter. Og så kører du. Okay. Ja. Det er godt, du. Hej, Jen. Du ringer bare. Vi har jo noget virkelig vigtigt. Det er godt, Frank. Vi ses. Du ringer bare tilbage. Hej. Frugter. Blok. Hvad
af det her gastrofobi i blot. Hej Frank. Ja, det er OP, det er Frank. Hej Frank, det er Jenny. Okay, det var hurtigt, Jenny. Ja, det må jeg nok sige. Ja. Du har allerede lagt blok? Ja. Okay, så er du sgu nu ikke så dumt som du... Eller... Du klarer det så. Hold da op, det var flot, hva'? Tak. Du har ikke lagt det for højt torkal, vel? Nej, der vil jeg mere mene, at det ligger sådan... Og ja, det hedder et tabblok. Men det er også fint. Det er flot. Gå ud. Kunne du ikke lægge blok på femoralis også? Kan du det? Det kan jeg da godt. Ja, men så hæng lige på, jeg godt, Frank. Jamen ja, det gør jeg godt. Okay. Hvis ikke tager for lang tid. Ja. Hvad er det for noget, det her? Hvad er det for noget, du gør? Frank? Ja, hvad er det? Ja, nu obstruerer patienten. Hun obstruerer simpelthen. Okay. Jenny, du tager en stor maske, tohåndsgreb, ja. Og så kører du bare. Får hun luft? Jo, det gør hun. Okay, det var fandme godt. Okay. Nå, ja. Okay, ved du hvad, så lægger du en tube, ja. Og du sørger for ikke at lægge den alt for langt ned. Ikke for langt ned, ja. Yes. Sådan. Ja. Så er den lagt. Nattet er lagt. Ja. Nå, det er sgu imponerende. Tak. Klarer det meget godt, altså. Kan du ikke lige kontrollere det ved lige at lytte til patienten? Jo. Ja. Ja, det virker jo fuldstændig normalt, det her. Hvordan lyder patienten? Hun lyder åbenbart sådan lidt sarkastisk. Sarkastisk? Okay. Vil du tage en bare i hånden med det samme? Altså, stop så! Nu obstruerer hun igen. Okay, det giver overhovedet ikke mening. Er du sikker på, at den der tube er helt nede? Nu ligger den helt nede. Okay, den ligger helt nede, og du... Helt nede. Hvordan med ventilationen, det kører? Ventilationen kører, yes. Okay. Diureser. Ja, patienten er vel... Hun er vel kommet ned med kateter. Nej, det er hun ikke. Okay, så har du vel lidt kateter på stuen? Ikke som jeg kan se det, nej. Det er stue 4. Yes. Okay, de fylder aldrig op. Men ved du hvad? Jenny? Ja? Ved du hvad, jeg tager en bagvagtsbeslutning her, ikke? Jeg går ned og ser patienten sammen med dig. Okay. Så godt du kan, det er bare pudsing af. Og ved du hvad, så kommer jeg og laver noget enormt vigtigt, men jeg kommer inden for de næste 5-15 minutter. Ikke? Okay, så jeg skaffer kateter, og så pudser jeg. Ja, det er godt, du har. Det er godt, hej. Hej, det er Jenny. Jeg er inden for stue 4. Vil jeg gerne lave et kateter? Ja, sådan almindeligt kateter. Standard. Ja. Lige præcis. Ja. Ja, det kan du godt. Ja, nu. Ja, vi ses. Hej. Pus. Hvad er det for nej, fru Jensen, det har man bare godt af. Ja, så er jeg på stuen. Hej, Jenny. Jenny, hvad fanden i helvede er det? Hvad fanden laver du, Jenny? Deres fucking kateter!